Hej, jeg hedder Vilas. Jeg er en af co-founderne af Alvas. I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du kan tilføje Alvas til et flow inde i Klaviyo, sådan så at du kan få en AI til at skrive en unik og personlig e-mail, hver eneste gang en modtager skal modtage en e-mail fra dig. Så det første jeg vil gøre, det er at hoppe ind i Alvas platformen. Så vil jeg gå ind under e-mails her og vælge den template, jeg vil bruge. I det her tilfælde kommer jeg til at lave en abandoned cart e-mail. Så trykker jeg Use Template, og så går Alvas allerede i gang med at skrive en e-mail, som jeg kommer til at kunne se herude til højre. Det vil jeg ikke lige fokusere på lige nu. Det jeg vil begynde at gøre, det er at gå ind på Dashboard, og så kan jeg se en checkliste, der kan hjælpe mig med, hvordan jeg skal sætte den her e-mail op rent teknisk. Det næste jeg vil gøre, det er at gå ind i Klaviyo på det flow, hvor jeg vil tilføje Alvas. I det her tilfælde kommer det til at være et abandoned cart flow. Hvis jeg lige går tilbage til checklisten. Det første der skal gøres, det er at tilføje en webhook inde i Klaviyo. Og derefter skal der tilføjes en 10 minutters wait. Så lad mig vise, hvordan du gør det. Vi går ind i Klaviyo, og så ovenover den e-mail, der skal sendes til kunden, der tilføjer vi en webhook. Sådan her. Bagefter det, så tilføjer vi et 10 minutters time delay nede under webhooken. Og det gør vi for at give AI'en noget tid til at generere selve mailen. Det tager typisk 2 minutter, men vi giver den 10 minutter bare for at have en buffer. Det næste jeg gør, det er at gå ind på webhooken her. Der kan vi se, at der er nogle informationer, der skal fyldes ud. Hvis jeg går tilbage ind i Alvas, så på den e-mail, jeg lige har oprettet, kan jeg gå ind på tekst, og så kan jeg slå integration mode til. Når jeg gør det, så kan jeg egentlig bare copy-paste de forskellige værdier her over i Klaviyo. Det første, det er URL'en, så jeg trykker copy destination URL, og så går jeg ind i Klaviyo og indsætter den. Så går jeg tilbage ind i Alvas, trykker på copy webhook header key, går ind i Klaviyo og tilføjer den under key. Så gør jeg det med valuen, går tilbage ind i Klaviyo, tilføjer den her, og til sidst JSON bodyen, går jeg ind her, trykker copy på JSON bodyen, og markerer alt, erstatter det med det nye. Så trykker jeg save. Hvis jeg går tilbage ind i Alvas, så kan jeg nu trykke de 2 første steps af, der er added a webhook og added a 10-minute wait. Det var de 2 første skridt, webhooken og waiten. Det næste skridt, der kan vi teste, om tingene virker. Så det er at generate den første log. Det kan jeg vise jer, hvordan du gør her. Hvis vi går ind i Klaviyo, så kan du gå ind på webhooken og preview den. Nu har vi sat en demokonto op, men her der kan du se 10 eksempler på kunder, der har triggeret jeres abandoned cart. Så kan man scrolle igennem dataen og sikre sig, at al dataen er der. Hvis al dataen ikke er der, så har vi lavet en anden video, der kan hjælpe dig med at få dataen frem. Typisk så vil dataen være der. Den måde du kan generere en log på, det er ved at trykke Send Test Request. Når du gør det, så skal du gerne se en grøn meddelelse her. Og hvis du går ind i Alvas, så kan du lige opdatere siden. Og så kan du se, at du har generated den første log. Det vil altså sige, at den tekniske integration mellem webhooken og Alvas, den virker. Det næste der skal gøres, det er at tilføje nogle merge tags fra Alvas ind i Klaviyo. Det vil altså sige, at vi skal gå ind og redigere templaten inde i Klaviyo til at indeholde dynamiske værdier, sådan så at Alvas automatisk kan indsætte tekster dynamisk baseret på hver enkelt person. Derfor vil jeg hoppe ind i Klaviyo nu. Det første jeg vil gøre, det er at tilføje et split. Og det gør jeg, fordi jeg gerne vil lave en split-test. Hvis man ikke vil lave en split-test, så er det ikke nødvendigt. Jeg tilføjer det conditional split her ovenover webhooken. Og så sætter jeg en 50-50 sample op. Derefter så kopierer jeg e-mail templaten her.
og sætter over i den højre side. Så kopierer jeg også den her weight, bare for at alting er ens på hver sin side. Og nu har jeg så en template, der er den originale, og en template her, der skal blive til Alvas. Det næste jeg gør, det er at gå tilbage ind i Alvas, gå ind på tekster, og så igen slå integration mode til. Herinde kan jeg se de forskellige tekster, Alvas kommer til at generere. En subject line, en preview line, en headline. Og så kan jeg kopiere merge tekstene. Inden jeg gør det, så går jeg ind i Klaviyo og trykker eller kopierer hele den eksisterende subject line. Den sætter jeg så ind som fallback tekst, og så kopierer jeg merge tagget. Når jeg gør det her, så sikrer jeg mig, og så sætter jeg det ind i subject line. Når jeg gør det, så sikrer jeg mig, at der altid som minimum vil blive sendt den her default tekst, hvis Alvas ikke når at generere en e-mail. Så gør jeg det igen på preview teksten. Jeg kopierer, hvad der står i forvejen. Jeg sætter det ind i Alvas. Så trykker jeg copy merge tag. Så går jeg tilbage ind i Klaviyo og sætter det ind. Så trykker jeg save bagefter. Så når jeg har erstattet subject line og preview teksten, så åbner jeg templaten. Det gør jeg ved at trykke edit. Herinde, der skal jeg så tilføje min headline. Så det jeg kommer til at gøre, det er igen at kopiere teksten. Så sætter jeg det ind i headlinen. Så trykker jeg copy merge tag. Og så har jeg et lille trick her, der er at kopiere alt, undtagen det første tegn. Fordi når jeg så indsætter det, så kommer formateringen til at være ens. Derefter kan jeg slette det første tegn. Det gør jeg igen med den næste tekst, bodyteksten. Jeg trykker copy merge tag, og så erstatter jeg det hele, undtagen det første tegn, for at beholde formateringen. Sådan der. Til sidst så tilføjer jeg også den her product tekst, som kommer til at handle omkring produktet. Og da jeg ikke har nogen default tekst, så behøver jeg ikke at sætte nogen default tekst ind i Alvas. Derudover så kopierer jeg lige den her ned, sætter den ind, laver et mellemrum og tager den så tilbage igen, fordi så beholder jeg den igen den samme formatering. Det sidste jeg kommer til at tilføje, det er den her CTA, så jeg kopierer teksten, sætter CTA-teksten ind, trykker copy merge tag og går tilbage ind i Alvas. Så har jeg tilføjet alle merge tagsene ind i Klaviyo fra Alvas. Derfor kan jeg nu gå ind i Alvas. Jeg kan lige trykke gem, fordi vi har indsat alle de her tekster. Og så kan jeg trykke den af, at jeg har tilføjet merge tags. Det sidste jeg skal gøre, det er at tilføje tracking inde i Alvas. Det gør jeg ved at kopiere et ID fra den template, jeg lige har sat op, ind i Alvas. Så det kommer jeg til at vise jer her. Hvis vi går tilbage ind i den template, vi lige har redigeret, så oppe i toppen her, der står der et ID. Det ID kopierer jeg, så går jeg ind i Alvas, så går jeg ind under self-learning, og inden under Alvas message ID, der sætter jeg det ind. Sådan her. Så går jeg tilbage ind i Alvas, så trykker jeg mig save and exit, ud af templaten, ud af flowet, eller ind i flowet, og så åbner jeg den originale e-mail. Den her e-mail, det er Alvas e-mailen. Det her over, det kommer til at være den originale, som vi split-tester op imod. Så går jeg ind på den og trykker edit. Den har et andet ID heroppe efter message. Det kopierer jeg, og så sætter jeg det ind her som original message ID. Det vil altså sige, at alle events, der bliver skabt af den originale e-mails, kan vi tracke ind i Alvas nu, og alle events, der bliver skabt af Alvas e-mailen, kan også trackes. Når vi trykker save e-mail, så bliver det gemt, og vi kan inde i dashboardet se, at alle stepsene i checklisten er completed, og nu vil vi kunne følge med i, hvad for nogle e-mails, der er blevet genereret, og de analytics, der er for e-mailen, når der bliver begyndt at blive sendt nogle e-mails.
Det næste, jeg vil anbefale, at du gør, det er at se vores video til, hvordan man redigerer sine prompts, for at få Alvas til at generere de bedste e-mails. Det er ret anderledes fra den tekniske opsætning, og lidt en tilvænning til, hvordan man bruger AI. Men vi prøver at gå i dybden med nogle forskellige use cases, og giver nogle ret konkrete eksempler på, hvordan man kan tilpasse Alvas. Så ellers må du bare have en fantastisk dag, og ræk endelig ud, hvis der er noget. Vi ses!